Alright. Fra en anden ord, lad os oprette en VirtualBox. Okay, så I skal bruge 3 filer. Den ene er selve VirtualBox-programmet, og den downloader I fra virtualbox.org. I vælger bare Windows eller OS X, hvis I bruger Mac. Så skal I bruge en extension, som I finder her. Og så skal I bruge en virtual disk, som I finder her. Når I downloader de 3 filer, så installerer I først VirtualBox. Derefter extension, det gør I bare ved at downloade, eller dobbeltklik på den. Alright. Vigtigt er, at disk-image skal fylde 4 GB. Hvis den fylder 2 GB, så er der et eller andet sket noget galt i jeres download, og så skal I downloade den igen. Alright. Lad os oprette en VirtualBox. Så dobbeltklik på VirtualBox. Så siger vi New. Så vælger vi typen Linux. Kalder den Mostat. Next. Så siger vi, at vi finder den harddrive, som vi har downloadet. Den VDI-fil, vi downloadet. Open. Create. Og så er det oprettet. Lad os starte den op. OK. Loading, loading, loading. Loading, loading, loading. Wow, okay, det var stort. Sådan der. Alright. Så er vi inde i Linux. Ja. Lige nogle hurtige ting om hvordan man bruger den. Hvis I ikke har lavet om, så er hostfilen den højre kontrol. Så hvis man vil have den full screen, så kan man trykke på den højre kontrol og F. Eller man kan gå op i View og så sige Switch to full screen. Alright. Lad os oprette et Python script. Så vi åbner gedit, som er Notepad på Linux. Og så laver vi et eksempel lille Python script. Lad os sige print hello world. Og gemmer den som example.py. Og gemmer så på skrivebordet. Save. Lukker update manager. Right, og så skal vi så køre Python-scriptet. Det gør vi ved at åbne terminalen. Så der er 2 vigtige kommandoer i terminalen, som vi skal lære at bruge. Den ene er cd, og den anden er ls. cd, det bruger vi til at change directory, det vil sige at skifte mappe. Så hvis vi vil ind i mappen desktop, så siger vi cd disk. Og så kan vi så se, at vi er inde i desktop. ls kan vi bruge til at liste alle de filer, der er i den mappe, vi er i. Så vi skriver ls, og så kan vi så se, at der er 3 forskellige shortcuts, og en example.py, som med den bliver oprettet. Vi kan så køre den example.py ved at skrive python mellemrum example.py. Hello world. Vi kan lige prøve at lave en utility fra 0 til 24, så vi skriver for i en range 25 print i save og terminalen, og så kan vi trykke pil op for at få den sidste skrevet kommando og trykke enter igen, og så kan vi så se,
at vi siger hello world og triller til 24. Ja, en smart ting som den her VirtualBox kan, det er at hvis man enabler Shared Clipboard, så kan man kopiere tekst fra sin Windows-maskine, Ctrl-C, Ctrl-V. Og man kan også enable drag and drop, så man kan drag and drop filer fra ens skrivebord og ind i VirtualBox. Se der. Det var det. Så vi ses på torsdag, til den første regnetime.